HOFOR. Vi er med dig døgnet rundt. Det, vi laver i HOFOR, betyder noget i folks hverdag. Også selvom rigtig mange ikke tænker over det. Jakob fra Fjernvarme. Jeg opfører de fleste. For om lidt, når byen for alvor vågner, skal vi alle have vand til kaffen, et varmt bad og gas i komfuret. Og det er jeg med til at sørge for. Majbrit fra Projekt. De fleste de lægger nok mest mærke til os, når vi graver rundt omkring i gader og stræder og forstyrrer deres hverdag. Men i virkeligheden ville de nok blive endnu mere irriteret, hvis de vågnede op om morgenen og ikke havde vand i hanen, eller varme i radiatoren, eller kunne skylle ud i toilettet. Sara fra Vand løber på Amagerfællet. Når jeg løber i byen, kan jeg ikke lade være at tænke på, hvor unikt det er, at vi bor i en storby, hvor vi kan bade i havnens rene vand. Det kan man, fordi vi bygger kæmpe store underjordiske bassiner, hvor man kan opsamle regnvandet og spildevandet, så det ikke ryger i havnen. I kontrolrummet. Der er tit tryk på vores fjernvarmeproduktion, især mandag morgen, når virksomhederne starter op efter weekenden, og vi alle skal nå i bad inden arbejde. Så er det jo vores job at sørge for, at der er nok til alle. Sara i brusebadet. Når jeg ved, hvor meget arbejde der ligger i at få vandet hertil, og få det lidt væk igen, hvor mange mennesker, der døgnet rundt, gør en stor indsats for det, så bliver jeg ekstra taknemmelig og nyder badet en lille smule mere. Ronny fra Spildevand. Ja, det mest beskidte arbejde, det står vi for i spildevandsafdelingen. Jeg plejer at sige, at det at lede spildevand væk, det redder faktisk flere liv, end lægerne gør. Vi udvikler hele tiden nye løsninger, så byerne bliver klar til endnu flere mennesker og større regnmængder. Simon fra Vind. Alle råber på en grøn omstilling, og her i HOFOR gør vi noget ved det. Vi investerer milliarder i vedvarende energi, og jeg er stolt af, at de vindmøller HOFOR i dag har opstillet, producerer strøm nok til at dække 150.000 danskers forbrug. Vi bruger endda det havvand, der omgiver vores hovedstad, til at køle store rør med, så erhvervsejendomme, hoteller og offentlige bygninger kan få klimavenlig fjernkøling. Sara i laboratoriet. Vi leverer drikkevand til 1 million mennesker. Jeg er med til daglig at kontrollere vandet grundigt. Både ved boringerne, på vandværkerne og hjemme hos forbrugerne. Hun smager på vandet. Så vi sikrer, at kvaliteten er i verdensklasse, også til de kommende generationer. Vi arbejder rigtig mange forskellige steder i hele hovedstadsområdet. Så vi er gode til at arbejde på tværs af afdelingerne, og til at bruge hinandens viden og kompetencer. Ronny får spildevand på vej. Alt vores spildevand kommer ud på rensningsanlægget og bliver renset. Det rene vand ledes tilbage ud i havet i det naturlige kredsløb. Og de fleste ved nok ikke, at slammet fra spildevandet faktisk bliver brugt til at lave bygas, som folk bruger til at lave mad på. Efter arbejde laver Jakob pandekager til 2 smilende drenge. Jeg er stolt af at være en del af en virksomhed, hvor mine 1200 kolleger og jeg tænker på byerne, miljøet og næste generation i alt, hvad vi laver. Far og sønner giver hinanden high five. Det er det, vi mener, når vi siger, vi skaber bæredygtige byer. HOFOR, vi skaber fjernvarme, vand, vind, bygas, fjernkøling, spildevand, energiproduktion.